Vimse, who you gonna call? Det er fandme ikke et godt skin, det der, Vimse. Jeg gider ikke købe den der. Altså, hvad koster det? 800. Det er Ghostbusters. Og hvad så? Okay, anti-hype på Ghostbusters, simpelthen. Ja, er det hype? Altså, jeg skal have en Ghostbuster, det skal jeg. Så skal jeg da også. At går også ud. Åh, sådan. Sådan. Det er hype, det der. Sådan. Han er her også. Han er også Ghost. Han er sammen med mig. Det er lidt uheldigt. Men det er lige meget. Det er lige meget. Who you gonna call? Anti-hype. Jamen, altså, hvad er der? Det er for dårligt. Det er for dårligt. Hvad der? Hvad siger? Jeg sagde, who you gonna call, og så siger du ingenting. Og så er det sådan her, deprimerende. Ja, og der er lige muted. Det er lidt uheldigt. Det er ret uheldigt. Den lyder lidt mærkelig, den her. Åh, oh, det er lige dig, det her. Så skal man ikke lave så meget, så man bare sidde her. Jeg sad og refreshede mit logger, så jeg fik lidt bangers på. Nå. Jeg har stadig ikke. Ja, ja, ja. Det er rigtigt. Ellers er der heller en galt. Oh my god! Velkommen til. Han på et porterfort, det var måske like lige the way. Åh, det er Midas. Ja, ja. Den, okay, det kan jeg godt lide det der. At den ikke rammer mig. Det forstår jeg ikke hvordan, men jeg kan godt lide det. Midas. Den er nu værd. Hvad fanden var det af? Jeg kan ikke få noget track, de her ghost der. Nej, what? Ghost, kom tilbage. Jeg kan ikke se ham mere. Ja, det har der pum med 0 lys og sådan noget. Skam. Bam, kød. Shoot me! Thank you! Thank you! Tak, kunder. Åh, oh, endnu mere thank you. Kæft, nogle sugar daddies. Jeg skal godt finde nogle boys. Ish. Så. So. Nice. Åh, oh, shit! Det kunne gå rigtig galt, det der. Hvad er der nogen, der har taget? Nej, der er det. Ja, okay. Low. Nå, no, nice. Unibee! 90 lyder jeg nu. Cracket en. Skørt. What? Det blev sgu bag. What? Så er der med en revolver bagfra eller noget der. Ja, super. Åh, okay. Han rammer godt med den. Ja. Hvor mange hold fejler vi? Det er ham med revolveren, ham der her. Wait, ja, nej, jeg har 3 på mig her. Jeg har 3 en her. Jeg har 3 en, der står på et valg. Jeg har 3 inde på mig. Jeg går bare i hovedet på dem. Du smadrer min væg. Jamen, han har nok. Der er 2. Back igen. Kom hjem i, så jeg kan se dig. Den kommer der. Jeg har ikke reloadet min våben. Der står sådan nogle her. Jeg ser ikke. Så snakker vi ind. What the f***? Okay, jeg fatter ikke, om det er det her. Der er mennesker overalt. Ja, og ghost. Ja, hold dem ned på sådan nu. Der er mange mennesker. Og ghost. Så mange. Og 3 mand på. Ja, men det dyr, må jeg ved ikke, hvor mange over. Jeg ved ikke, jeg er bare 10 her. Kan du gå med og hjælpe, Bimse? Ja, prøv. Åh, hvad er det, gør det der? Men jeg elsker, at de bare kommer ind i ens box. Det er mega fedt. Den ene døde, men jeg blev bare skubbet af helvede. Der var ghost med. Prøv igen. En nok. Default. Oh, der er 50 ud om der. Oh. Det er faktisk meget fint med at få lidt boost der. Jeg kan få det backbang lige sådan. Jeg skal have for et kill. Rør den igen. Det kan man ikke. Jo, vi begynder at skyde igen i træet. Ja, der er bare et eller andet.
3 mand lige nu. For den her AI. Stop med at skyde mig igen, væk. Jeg havde busk. Unity wannabe. Hvorfor er det, jeg ikke kan ramme ham her? Jeg kan simpelthen ikke nå at trace de der lorte ghosts. Kravle ind i den, mens hun var knocked? Kan man det? Egentlig hvad? Rift? Nå. Åbenbart, det vil jo. Ja. Åbenbart. Yep. Lad mig sætte dem. Prøv lige, don't minis. Hejs. Oh. Oh. Okay, jeg missede det kælder, fordi... What? Okay, det er helt fucked. Der er egentlig luften, hvis I kan skyde ham. Ja, jeg kan ikke se noget på grund af thermal der. Der er en død. Just another one. Nice. I har det fedt. Kæft, der fik vi mange kills, og så er der mange amber ghosts. 21, 20 og... 20. 20. 61. Det er ikke dumt. Fuck, der var mange bots i det game her. Ja, men det var også cool. Det der ved salg, der fatter jeg fem, ingenting. Jeg tror, der var 4-5 hold. Ja. Det var voldsomt. Så... Det er ikke... Hvor er det for en anden pick-up? Og vi kigger op det, sådan. Jamen altså. Beamse. Hvad lander du også? Hvor lander du henne? Main. Jamen det... Du vil også gerne dø. Fuck. Han er 4 OB. Han er low. Knocked. En har noget med 1 OB. Han er legit 1 OB. Nice. Lige sådan her. Slå. En mere. Oh yeah. Passe på Bimse. Bimse. Og en anden. Over dig. Selvfølgelig heldigt, det er det der. Rammer det der. Åh, man skud. Prøv, jeg prøver. Han wallhacker mig næsten der jo. Det skulle sgu da hacks. Så har de ramt ham. Ikke meget i hvert fald. Åh, den der. Oh my god, her mand. Det er virkelig ved. Kan det vide ham derovre? Nok. Der var en, der tog op med et HP. Okay. Der er spøgelse med et HP. Han lå. Hej, Beams. Hallo? Kan du med alt muligt? Hvad nu, hvis det er noget, vi gerne vil have? Det var det ikke. Nå. Han står bare i køkkenet. Det er mig. Er det dig? Nå. Altså, vi kan ikke se forhold til med, du hopper vi forhold. Jamen, det er det. Hvor er han henne? Han er skiftet hus. Han er helt herinde i det sidste hus. Jeg er inde på fodboldbanen endnu. Død. Thermal candy, too strong. Jeg skal have thermal candy med. Please rate your experience in the last game. Merely negative. Det er ikke så fanden, de spiller det der, det er heller ikke. Hallo, nok. Det er sgu Anonymous. Au, okay. Wait. Han er lige for mig, han er correct. Nice. Det er nu... Ej, han tog på den. Sådan. Ram den mig. Han sigtede på jer. Det kan jeg godt lide. Jeg tog skyld her nu. Oh my god, jeg rammer ham 80! Så kan jeg ikke ramme! Ah, okay. The fuck. Jeg forstår ikke, hvordan den der Unibeam rammer mig. Den står med den der strål over i jeres boks, så jeg tænker, okay, jeg dræber den hurtigt, inden den når beam. Så I ikke dør. Den flikker den bare over dig. Og der flikker den bare over mig, som står i den anden ende, altså. Jeg ved ikke engang. Han er sgu crazy. Jeg kan ikke finde noget våben. Der er du.
Masked hotdog. Oh my fucking god, okay. Har du stået dit guldgar i køkkenet? Ej, nej, det har jeg fået for længst. Jeg har en vildig good guy. Den fik jeg den fik jeg for en måned siden, tror jeg. Det er blevet vane at gøre nu, så har jeg bare gjort det, og så nu, altså, så fik jeg den ret hurtigt. Så gør det hver eneste game, jeg glemte det næsten aldrig. Jamen, jeg har også gjort, jeg har klaret den, men jeg takker dig ikke pushy på den, efter jeg har klaret den. Nå, på den måde. Det er sgu da noget mystisk noget. Ja, det var, jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Det plejer heller ikke at gøre, efterfølgende, men det gjorde jeg lige der. Sgu da en dobbeltmu her, hvad fanden er det for en X? Hvor fuck er ham der landet? Okay. Jeg synes, du dør i leden. Det er lækkert, man. Okay, jeg kan ikke trace dem. Oh my fucking god. I hate him. Ikke noget skjold. Oh, au. Er det en henchman, der vil aimhack mig der? Det var det fandme. What the fuck? Oh my god, kan de der henchman der fuck off? Ja, så lige pludselig kan jeg godt ramme helt vildt meget. Jeg vil ikke lige... Så. Ah, no. Prøv at smække sig med, så. Der er sgu da en lame mere. Jihau. Er I klaret det, punchcar? Ja. Black, hund. Time out, den ene. Kommer til den anden løsning. Ja. Hvis du ikke er hvid, hvis du ikke er 1 HP. Knocked. Ud hende der. Knocked. På gold på vimse. Nice. Jeg hacker lige spøgelsen med Iron Man's mikrofon, det kan de ikke lide. Nice. Dasse, det fik mig ind i zonen, så det virker da. Ja, 4 mand. En crack, en knocked. Den ene er 1 HP. Hvor ligger en der, synes jeg, gør det ikke? Ja, det går jeg først ud en. Ja, det er en død der. Crack ham der ved dig, Bims. Ham før at vide. Nice. Et HP. Jeg rammer ham. Og en anden. Skal vi lige have nogle shock splashes her? Gimse. Jeg kan ikke hoppe. Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Jeg kan ikke hoppe. Okay, spændende. Nu kan jeg. Okay. Low. Jeg kan have en her. Oh, for satan. Okay, det var da... Det gjorde ondt. Han havde Wolverine. Den kan jeg lige bruge til heal med. Puh. Han ser nyde. Men det kan godt begale alligevel. Oh, for satan. Okay. What? Lad os spille på HP. Hold da kæft, mand. Det er også dårligt af mig, men... Au, han læser mig. Ja, baby. Lige ved jer her. Går og hopper. Der er to omkring airdroppet. Det er mig. Der er to omkring airdroppet. Det er alligevel, fordi... Jeg hello! What? Jamen, så er der et eller andet ghost på mig, og så tror jeg, det er dig. Wow. Nå, okay. Nu kan jeg så ikke se de... Ja, det var så også ringe, jeg er død, fordi... Ja. Jeg kan ikke se de sidste nu. Åh. Oh. Den samme sted for, den er oh. Stækket. Han gemmer sig sikkert så længe, at han ikke engang lægger mærke til at blive død. Han er sikkert ind i det container eller noget. Ja, okay, han kan komme ind i den der container. Nice.
Ah, fortjent. Jeg kan se et hold, der lander. Jeg kan se én mand. Hold da kæft, det bliver high kill det her. Du er til spøgelse allerede på en død til en henchman. Det gør han også. Det... What? Bimse, han får enis af en henchman. Jeg får tæsket med en Star Group, but okay. No way, du dør og spawn, når der ikke engang er noget, der kan tæske dig, så spawn, altså. Du må lige ligge der med min tæsk, ja. Okay, der er rent vores spiller. Ja, der er, ja, der er. Jeg dør ham. Nej, fuck, han er først. Den der Star Group, hvor det er verdensmester spiller, man bare. Det skulle falde. Nå, der er en, der er en mere. Nice. Jeg kan få noget trick, jeg er dumt skyld. Jeg dør. Ja, ja. Ja, de begge to lukker mig. De før, så... Holy 40. 7 sekunder. I'm flying. Åh, det virker godt. Men riften har nok virket bedre, men... En af dig hernede. Okay. Kom her. Det er faktisk en perfekt rotation det her næsten. Ja, nok. Kom her, Vimse. Nej, det er for højt. Fuck! Det er med de der hænder der. Nå. Der er folk over. Der er folk i salt. Okay. What? Jeg har lige kigget over. Over ved det røde. Det er jeg, der kæmper med følelse, tror jeg. Hallo? Det er voldsomt, det der. Oh my god. Jeg rammer ham 180 med et pump, altså. Det er inget. Det er fuck. Det er inget. Der står bare tre henchmen her. Ja, pæda, pæda, og jeg har pistoler. Det er det. Oh. Ja. Yeah. Ah. Det hørte de ikke. Det hørte de måske. Fucking hell! Okay! Fedt nok. Ghost, han står og spinner. Jeg bør lige huske den der. Der bør lige voldtaget en burst. Det er lækkert. Hvor hvem tager? Jeg kan ikke hoppe. Oh fuck! Ja. Ja, ja. Det var ikke kønt. Ah, det startede lidt bedre end det sluttede det her. Det gjorde det altså. Det blev lidt skuffet. 100 kills, det fik vi i hvert fald ikke. Vi fik lige der 61, som vi startede med. Og det var da også fint nok. Ja, det var ikke dumt. 20 per mand, og så en der fik en, og så jeg ved ikke om det var Bimse, om det var Særke. Men det var da et udmærket game. Det er simpelthen, vi mangler lidt at lave, et eller andet at lave her. Altså, lige nu er det sjovt nok at gå under like Ghostbusters, men det er bare nakfolk. Altså, der mangler et eller andet. Nogle challenges, tror jeg bare generelt er sjovere. Så hvis I har nogle gode idéer, skriv med eventuelt i kommentarerne, så kigger jeg det igen. Ellers bare, have en rigtig, rigtig god dag, og håber, I kan lide den her video. Smid gerne like, og abonner også gerne, hvis I har lyst til det. Ja, kan have det godt. Hej.